Skynd os, vi skynder os. Skynd jer, gutter, jeg mener det, jeg rører i fængsel. Du kører bare videre sammen med Dusty lige så stille. Ja. Freestyle, hvor kommer du? Hold ind. Hold ind længere op. Jeg skal lige skifte skørt her engang. Hey, politiet! Politiet! Åh, nej. Jeg ved ikke, hvem de kører efter. Men de prøver at stoppe en anden. Jeg har ikke gjort noget. Nej, jeg holder også bare stille her. Bag mig. Kommer mod dragbanen. Det er Mikkel Ers Bentley. Den kører efter mig. Det kan også være Martin, ja. Bare sig til. Bare køre ud på motorvejen, ligesom du ikke har gjort noget. Vi er fire herude, eller fem. Der holder en politibil lige for mig, jeg ved. Ja, ja. Så Bentley'en stoppede ved Jeg har en AB-pistol på mig, det ved jeg ikke. Ja. Det kan godt være meget. Jamen, så, hey, vi kører op lige og sanerer ham lidt, ham betjent, hvis han begynder at visitere. Så kører vi op og siger, at vi lige havde en aftale. Altså, jeg holder bare heroppe og venter. Hvor er du henne? Længere henne på motorvejen. Så hold lidt ind her. Freestyle, kør ind til siden nu. Og så kører du ind til siden lige... sådan så det ikke virker for underligt det hele. Ej, det er dumt, du holder den modsatte side. Det er jo det samme, så. Retardo-kæt, mand. Kør lidt længere frem. Hvad har jeg gjort dig, Fysak? Sådan der. Prøv lige vandet af flokken her, mand. Man kommer Dusty herned, eller hvad? Man er lige ved at snakke med politiet. Nå, det var ham, de stoppede. Okay. Jamen, jeg ved ikke, hvad han stopper ham for. Jamen, hvad med det, der kommer tyttende der? Det var Dusty. Så kør. Jeg har lige skudt en betjent. Nej, vel? Jo, han sagde, at jeg skulle komme ud af bilen. Det kunne jeg ikke. Jeg er midt i en bandekrig, altså. Skød du ham? Ja. Jeg kunne ikke gøre andet. Jo, jeg kunne ikke gøre andet. Hvad skulle jeg gøre? Han sagde, sikker på, at narrede af mig. Eller af mig. Jeg kunne ikke gøre noget, jo. Jeg ved ikke, hvad jeg skulle have kunne have gjort. Så kommer han. Det. Jeg har lige skudt en betjent. Jo, men jeg kunne ikke gøre andet, altså i bandekrig. Kan du komme ud af bilen? Hvad vil du have? Pow. Han sagde, kom ud af bilen. Og så blev jeg bare nødt til at pløbe. Og så kunne vi da lige have kommet kørende forbi. Ja, Bird han var hype på at skyde ham. Nå, var han jo. Ja, det var han også. Eller Fysak. Ja, det var jeg bare. Det må I undskylde. Hvem var det? Købte der ikke lige nogen forbi her? Nej, ikke lige. Men det må I undskylde. Så må vi tage den derfra. Jeg kan godt se, det var bare måske... vi kan forsvare det RP-mæssigt. Så er der ikke noget. Måske bare skulle dækken på hans bil. Men man er presset, ikke? Altså, man laver lige en, du ved... Steffen, du må ikke komme op. Man laver lige en Palle Sørensen. Hvor må Steffen ikke komme her? Du kan holde her nede, Steffen. Bare hold her. Bare hold her. Han streamer på. Sorry! Hej! Sluk lysene. Hvis jeg ser nogen som helst deroppe, så nakker jeg dem. Jeg skider på, hvad de er. Så nu er det bandekrig også, derfor politiet kan heller ikke føle sig sikker mere. Ja, men altså, lige en politimand, han har været træls igennem flere sekunder. Men jeg kan lige så godt sige det. Altså, hvis der er nogen heroppe, så nok er dem. Jeg spørger dem ikke engang, hvorfor de er heroppe. Jeg er uterrenelig lige nu. Det er godt dødt. Sådan. Og så skynder jeg mig at lave om til bamse bagefter, så det er ikke nogen, der tror. Tryk lyset, ikke larmer så meget. Steffen, bare kom tilbage til motor. Nej, kom derop til den der lille lade der, hvor vi gemte de der stoffer den anden dag, stamme Steffen. Ja, det kan jeg sgu ikke huske, hvor det er henne. Nå jo, de er oppe ved den der, hvor der var Fight Night. Nej, det var det ikke. Lige meget. Det var det ikke det? Okay, nu ved vi, at han ikke laver LSD. Skal man også behandle LSD? Mhm. Jeg har en høn at plukke med dig. Hvad nu? Jeg tror, du har en høn at plukke med mig, hvis det er en eller anden. Nej, det er faktisk freestyle. Kom ned på motorvejen, Steffen. Okay. Jeg har fyret ham, desværre. Og så fortsætter du bare lige ud, så holder vi ham og venter på ham. Prøv til det handicappede barn, der ikke kunne holde lige. Fuck! Der er politi, politi, kør. Sluk bilen, ikke kør. Han er lige der, politiet. Sluk bilen, ikke kør. Er det jer, der kører foran? Ej, der er politi. Du kommer op til os nu. Ja. Du kommer altså nu. Så kører vi. Så drejer du til venstre her. Nu skal du bare følge efter mig. Steffen, stop. Steffen, ikke kører for hurtigt. Venstre. Venstre, indover her. Der kommer politimand. Nej, det gør jeg ikke. Jo, han kommer op fra den anden side. Lad den holde dig ventet op på broen, tror jeg. Ja, han gjorde. Skal jeg køre? Ja, kom, Steffen. Hvad fanden? Du ikke, at, vi hvad sker der? Har de stukket os og sagt, de skulle løje med os, eller hvad? Nej, jeg tror, jeg skrev anonymt.
i Facebook, at der er bandekriser. Jeg tror, de opsporer et eller andet, der sker. Jeg vil have traktoren. Nej, for er det en John Deere? Så tager jeg den. Det er det nemlig. Det er det. Slow down. Husk at t- så I ikke spænder lige på dig. Klap dæk på bunden til ingen af jer, der har lortet. I skal tage lys på, drengen, når det er, at vi bare kører sådan bird. Helt. Nej, ud af den. Bird, nej. Bird, nej, bird. Okay. Okay. Ej, Steffen, din bil rører. Yes. Ja, så kører Steffen lige med freestyle. Eller hvem er det? Hvor er det den lys? Nej, det er den der bag dig. Eller ham en fucking grande. Det er ham, der kører med de store dæk. Altså, slap det af. Nu slapper du af, freestyle. Sæt dig på den, din lille vil du have den der bobcat? Ja, det er til Steffen. Steffen, kom nu for helvede. Ja, det er for helvede. Kom nu! Han har det der, så han har hele dagen at vente, vel? Skøn dig, nej, bøt, du går ikke ind. Det er bare kommet med mig, Steffen. Okay. Jeg vil slås ham der. Gå. Jeg lukker ham der med mig. Fuck you! Og så kører freestyle bare ind i ham. Altså, Dusty, vi andre, vi kører pænt udenom hegnet, du vælger bare nedlægge det. Ja, lå det. Den er skjoldet alligevel. No. Ej, du er en botnakker. Jeg har sagt, at du drejede. Så bevæg dig dog, bedste. Hvem kalder du bedste? Dig. Nej, hvorfor? Jeg kører sgu da lige så hurtigt som de andre. Freestyle. Hvordan er det, I kan høre? Vi bliver nødt til at splitte op. Det ser slet ikke underligt ud, altså. Jeg kan rejse med... Tilbage, okay, dreng. Jeg drejer til venstre op, og så splitter vi op. Så fortsætter I andre bare lige ud, og så splitter I op videre, okay? Med på den, lige med den. Ja. Jamen, jeg skal jo til venstre heroppe, ikke? Venstre. Ja, bødt. Jeg er ikke helt hjerneskadet. Er du sikker på det egentlig? Ja. Så kommer vi alligevel alle sammen bag ved hinanden. Hvad er det uprofessionelt, det her? Nej, det er mere have den bil der. Det er så der var lige 30 sekunder, hvor vi ikke var samlet. Jamen, tænker jeg ingen 39 sekunder, det havde du simpelthen siddet talt, eller hvad? Selvfølgelig. Ja, for det er... 1, 2, 3... Ah, der kom de fandme igen. Kørte bare lige smadret lige med fronten egentlig. Fløj lige ud i fronten. Jamen det var den... Vi vil have trailer på, Kaiser. Må jeg godt skyde på politibetjenten? Nej. Hvad fanden er det, han snakker med? Sidste du må. Skal vi køre op til Palais de Bas? B. Jeg tror ikke, der sker en skid der. Palais de Bas? Nå, men der er jo ikke en skidt nede i sådan en i shorts, jo. Nej, lige præcis. Lad køre op til Palais de Bas. Ej, nu har jeg lige skaffet mig selv nyt køretøj. Jeg tror ikke, den er tilladt at køre på motorvejen. Ja, Steffen, der kører vi. Skal du med ud og køre? Ja, for helvede. Det er fucking dumme. Jeg håber legit, de kommer og flikker og råder ud på jer lige, mand. Så kører vi. Har du husket køllerne? Da-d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 a. Skal vi tage den der? Da-da-da-da. Da-da-da. Hvor er I henne? Da-da-da. Da-da-da-da-da. Der er lag herude vestpå. Da-da-da-da. Hvor er I henne, mand? Vi er på vej til nede ved tanken, lige vi er langt væk derfra. Nå, der er bare freestyle, jeg tror lige, han købte på en eller anden ATV, eller hvad fanden det var. Så, ræser vi afsted mod på lige derbage. Nå, pas nu, hvor du kører over 80. Men det gør jeg faktisk. Gør du? Ja, jeg gør. Du er sikkert i en golfvogn. Jeg kører 100. 120, den. Ja, jeg kan godt se, du kører hurtigere end NPC-bilerne. Det er fucking golfvogn. Det er jo... Den første, jeg møder nok. Det er gennem bandekrig, ikke? Ikke skydekrig, ikke borgerkrig, vel? Det er borgerkrig. Nej. Nej, det er ikke sjovt. Nej, det er sjovt. Må jeg godt skyde hovedet af dig, Kaiser? Come at me. Det tillader jeg gerne. Fuck dig, Bysa. Kunne du have en traktor, eller hvad? Der holder jeg lidt af. Nej tak, ellers tak. Okay, nej, det er ikke en der, det er undskyld. Det ligner noget M efter dig. Så gider jeg ikke have den. Det er en masse Ferguson. Men var det der smadret min rude? Det blev fejk, det der, Bert.
Ja, det er der selv jo. Får du fingeren? Fordi du sidder og det går ned ad vinduet, ja. Så smadrer du den lige med albuen åbenbart. Det var en kraft, der gør øvn det. Jeg giver fingeren. Til hvem? Til dem, der kommer forbi. Pædofil. Det er sådan, vi hilser der, hvor jeg kommer fra. Det minder mig om Mr. Bean. Så kører du din klap, Tom. Jeg håber lidt, jeg kommer på en Ferrari. Hvis du dyrer, så kører den hurtigere. Fucking skyder. De er heller ikke op med Pædofil. Ja, det virker. Det må være et eller andet fucking sted. Hvor gemmer de sig? Prøv lige at skrive FB, hvor gemmer I sig? Hvor gemmer I jer? Nej! Jeg er lidt bange for at møde Bert lige nu. Ja. Han plukker os sikkert bare. Er I på vej op til... Ja, det er de. De kommer på motorvejen der. Altså. Hvis de kommer, så nakker jeg dem. Jamen det gør de. De kommer på motorvejen. Og så er 100, vi kører næsten 125 der. Ja, så er det også her. Så kutter vi lige ind her gang. Ja, I skal nok gemme jer rigtig godt nu. Ja. Sådan rigtig, rigtig godt. Nå. Nej. Jeg må ikke have fundet ud af at ramme, mand. Åh, shit! Hvor det kører tilbage, altså, kører tilbage. Rip! Min bil, så for helvede. Men jeg har sikkerhedssel på, det er lidt børn. Husk sikkerhedssel, ellers så... Kom med jeres far. Så ryger jeg forruden. Ej, okay. Kommer nu. Jeg synes, vi bliver lidt useriøse nu. Og vi kan have stretching. Ja. Yeah. Oh no. Så prøv lige at se, hvordan jeg sidder. Er der nogen, der skal smadre sig, eller hvad? Hvad sandt, jeg kan ikke lide det her, drenge. Det er hjemme og nu skal vi tage den her familievogn herovre. Hov, hvad var det? Ej, det var ham der, hvad fanden er der, nuclear eller monkey. Ja, jeg kan godt lide, jeg låser den op manuelt, og så kommer du bare ind til den her. Hey. Hvorfor sidder jeg så fucking underligt? Skal vi ikke bare finde nogle politibetjente og skyde dem? Jo, god idé. Se, hvem der kan få flest. Jeg har jo allerede fået en, ja. Her er du i forkøbet. Hey, kør op til, hvad er det der, hvad hedder den, hey, lad os dreje. Nej. Hvad hedder den, barn deroppe? TSF eller hvad? Ja. De sidder og... Så er det jo sådan, lige vi mistede. Ja, sikkert. Jeg skal mig lige åbne, så nu kan det være, vi går hurtigere. Prøv lige at gå op i... Der kommer en gønne. Så er det venstre. Højre. Bag dig nu. Nej, jeg kører ikke ud til dit båd der. Nej, der er ude ved vandet jo. Ja, der er en båd. Okay, kør. Okay, jeg kører. Jeg kiggede bagud, du ved, og så... Så er det lige meget tage på. Der er en båd deroppe. Hvem er det, der har der? Hvem er det, der er der? Der er ikke nogen, der kører. Jamen, det var det, jeg spurgte om. De kører altid rundt i en båd. Hvem fanden er det? Fuck det der. Jeg har aldrig hørt nogen køre i en båd. Steffen! Hvad fuck mener du? Nå, det er Kasper. Man sejler der i en båd. Sip. Jamen det er mere bil, der kører derop. Jeg tænker på, fordi det er ikke en bedre det der. Det kan du se der, det kan du se der. Skal vi komme og give ham fingeren? Skal vi kører forbi ham og giver fingeren? Ja, det er kopfæg. Jeg sidder med en maske på om det ser slet ikke underligt ud. Det er fordi, vi får flue i munden ellers. Nej, Ja, nu får de fingeren. Nu får de fingeren. Kører sådan ned, eller hvad? Jeg vil gav fingeren. Jeg tror, han gerne vil med. Han kommer efter os. Jeg kan have det. Jeg kan have det fingeren, og så kommer de efter os. Shaq! Med dig! Shaq! Så kommer du her, Shaq! Ja, bare. Shaq, du kommer her! Der kører to betjente. Der kører også en bag dem. Din idiot. Jeg troede, det var freestyle eller dem. Vi har drej til højre. Ej, han er bare efter os. Der er to efter os. Jamen, vi har ikke gjort noget, som vi ikke må. Der er Rikke og Mikkel. Hvor? Send dig. Tag måske ikke af. Har I en båd, drenge? Kan I ikke lige komme og hente os? Kan I ikke lige stjæle en båd? Hæ? Nej, vi holder lige øje med dem her. Jeg har ikke gjort noget! Kan vi ikke bare plukke dem? Der tog de endnu en bil. Hallo, tag en fucking båd! Tag en fucking båd! Og kom over til os. Jamen, vi sidder og kigger på Mikkel, Rikke og... Fuck dem der! Hallo, drenge, kan I redde os? Hallo, vi kan ryge i fængsel alle sammen, hvis I kommer. Hallo? Vi har ikke gjort noget! Du bliver nødt til at hente en båd, drenge. Hvorfor står du med den der store gun? Hvor er I henne? Du tager 7-Eleven så længere dernede. Skynd jer, gutter. Hvad er problemet? Kommer længere dernede. Kom og pløk ned ad den der vej der. Hvad er problemet? Altså væk fra politiskolen og sådan noget. Den 7-Eleven. Drenge, kom nu! Vi skal have snude mobilen! Hvad sker der på bødet? Hallo, fucking kom og hjælp os! Kom nu! Hvorfor en bil?
Hvorfor en bil skulle vi stå med snuden opad? Jeg kan ikke holde dem hen. Hvorfor? Men jeg skal for helvede lige finde ud af, hvor fuck jeg er her. Okay, rolig. Stiller mig op i bilen. Mod den der liquidstore, så kører I videre. Ja, mod den der liquidstore. Hvad fanden der hedder Jeans liquidstore. Hvis I får Marina Drive. Laver I også den her? Hvis I er nødt til 7-11, så fortsætter I lige ud. Nej, rolig nu. Fordi det står alt for små. Hvad siger du? Hvad siger du? Skal vi bare skyde, når det er? Du skyder lige så snart. I skal en vej længere ned. I skal en vej længere ned. Altså en vej mere ned til højre. Ja, men jeg tror godt, jeg ved, hvor jeg er han. Fuck, hvor godt, mand. Vi er længere hernede, ja. Skynd, jeg kommer og skyde den. Vi er hernede. Du holder ind her, holder ind her, og så ud af bilen, ud af bilen, ja, ud af bilen. Ja, bare hold ind. Så ud af bilen. Og så skal I komme og plukke den bagfra. Vi skynder os. Skynd, jeg gutter, jeg mener det, jeg rører i fængsel. Åh, shit. Hvem er det? Jeg blev skudt, der var en sniper. Hvorfor blev jeg skudt? Hallo, hvem blev... Var det jeg? Fyster. Ja. Hvor du skød, Ville. Du skød mig? Hvor kom det sidste skud fra, som ramte? Hey, ring MS. Ring til MS og kun få mig op. Nej, jeg skød ikke derovre. Hallo? Ja, jeg er ramt. Hvem er min ræb, kan du... Libetanten. Kan du... Jamen, er der ikke en, der kan få min til at skyde mig? Nej, det kan ikke få din af. Når de har fået dem op, ikke? Så siger de, så tager gunpoint på mig og siger, fjern de håndjern. Jeg skal ikke lige have håndjern på. Jeg kan faktisk godt forstå mig. Må jeg ikke lige. Vi bliver skudt eller noget. Gør der, gør der. Skudt to gange. Wow. Jamen jeg skudt lige på tibetan derovre to gange. Så har vi kun ham herovre. Jeg vil bare gerne væk herfra. Er det dig, Dusty? Der ligger noget der. Ja, det er mig. Den er med. Han er med. Han skal skynde sig. Han skal ud og være med det her på en råb og neglene der.